Tusind tak, fordi I er kommet her til aften. Jeg synes virkelig, at det er fantastisk at se så mange mennesker her i aften. Og, jamen altså, jeg har jo faktisk glædet mig igennem et helt halvt år. Og der har været meget planlægning i det her, og der har også været nogle udfordringer undervejs. Men det er nu, at jeg har glædet mig til det, og det er nu, jeg har glædet mig til at dele musikken med jer. Mit navn er jo Michaela Høj, og jeg er violinist. Jeg har været violinist i 20 år. Og ja, som 4 år, så startede jeg på et instrument, noget mindre end den her violin. Og dengang jeg startede, der var det bare en helt fantastisk verden, som åbnede sig op for mig. Det er meget at skulle indeholde det her med, at man får et instrument i hånden, som har uanede muligheder og en masse klange og en masse stemninger og følelser, som man kan udtrykke og lære og mestre. Og jeg er slet ikke færdig endnu. Jeg er jo kun lige begyndt næsten. Men 20 år, det måtte fejres, og jeg er super glad for, at I er med til jer. Vi har et lidt varieret program til jer. Nogle forskellige numre, som også har betydet meget for mig. Vi vil starte med et skønt nummer, som hedder Romance, som Johan Svendsen har skrevet. Det er jo også sådan en helt gylden verden, man åbner op for, og jeg tænker, at det vil være fantastisk at åbne op for koncerten. Vi starter med den.
jeg, at jeg gerne vil starte en lille smule lidt op her til koncerten. Men jeg har ganske vist også noget, der er noget voldsommere. Og det er noget, jeg gerne vil spille for jer nu. Det er jo nemlig også det, som der er ved det her instrument. At der er så mange forskellige klange og så forskellige stemninger. Og det første nummer, jeg stødte på, hvor jeg virkelig blev overrasket over, hvor kraftfuldt en violin egentlig kan lyde, det er det her nummer, som jeg har til jer, som er Brahms Scherzo. Og den starter på min bagerste streng, hvor jeg egentlig giver den fuld gas på det her instrument, så at sige. Men der er også en meget fin historie bag musikken. Scherzo, det er fra en sonate, som hedder FAE-sonaten. Og FAE-sonaten, den er både skrevet af Brahms, Schumann og en elev af Schumann. Og de skrev det dengang til en fælles ven, de havde, som hed Josef Joachim. Og de skrev den i al hemmelighed, og så gav det til ham som en gave. Og jeg prøvede at finde ud af, hvad FAE stod for. Jeg tænkte, måske var det initialerne på nogle af komponisterne, og det var det ikke. Og noget med noderne, der måske var sammensat som FAE. Det var det heller ikke. Jeg fandt ud af, at Josef Joachim, som den her var skrevet til, han havde et motto, som han havde tilegnet sig, som hed Fri, men ensom. Og så på tysk, frei, aber einsam. Så det er det, som FAE står for. Men her kommer den ene sats, som hedder Scherzo. Thank you.
Det må man sige. Det næste værk, jeg har til jer her i aften, det er et værk, som jeg er sådan ret for nylig er begyndt at spille. Og det var egentlig lidt tilfældigt, at jeg faldt over det. Det var et forslag, som der kom op, hvor jeg søgte under andet musik, og jeg kendte ikke i forvejen, og det var virkelig et nummer, som så at sige tog mit hjerte med stormen. Det er Legende af Wieniawski, som virkelig er, i min verden, er det fantastisk velskrevet, både violinen og klaveret sammen. Og så læste jeg så lidt mere ind på hvad historien var bag det her værk. Og dengang, hvor Wieniawski han skrev det her værk, der var han forlovet med en pige, hvis forældre faktisk ikke godkendte deres forlovelse. Og han skrev videre på det her værk under den tid, og da de så hørte musikværket, så blev de åbenbart så begejstrede, at de tilbød deres velsignelse for forlovelsen, og Wieniawski og hans forlovede kunne så blive gift. Så det er en sød historie, der er bag ved det her, og nu må vi spille for jer. Legende af Wieniawski. Thank you.
Sandsynligt for, at der er nogen af jer, der i forvejen ved, hvilket instrument jeg spiller på. Men til de af jer, som ikke ved det, vil jeg meget gerne fortælle om det. Den her violin, den har så at sige levet i 300 år. Og når jeg sådan står her og fejrer 20 års jubilæum, så synes jeg jo, at det er ingenting i forhold til, hvad den her violin har oplevet, hvor den har rejst, og hvilke violinister den har spillet hos. Eller blevet spillet af. Det er jo et helt fantastisk instrument. Den er bygget af Matteo Gaffarilla tilbage i 1700-tallet i Venedig. Og det siges, at han har brugt 10 år af sit liv på denne violin, før han mente, at den var klar til at flyve for redden. Og så har han jo så rejst rundt i verden. Den har senest spurgt mig, før jeg fik den, da jeg var 15. Der var den over i Chicago. Den var hos koncertmesteren for Chicago Symfoniorkester. Og så blev den så fløjet til Danmark, dengang hvor jeg var 15, hvor jeg fik mulighed for at låne den. Og her for ikke så lang tid siden, så talte jeg med koncertmesteren, også for at høre, om han havde noget at fortælle om instrumentet og dens historie, hvor den havde været osv. Og når man taler om sådan et instrument, jamen, så spørger man jo næsten, hvordan går det med den? Hvordan har den det? Fordi det er jo netop det, som en violin eller et andet instrument bliver for en musiker. Når man har brugt lang tid på det, så bliver det en forlængelse af armen, eller ens hjertebarn, eller hvad man nu kan kalde det. Det ligger i hvert fald meget, meget tæt på en, når man har sådan et instrument. Så ja, det er en 300 år gammel violin, I lytter på her. Maja Wagner, vi vil fortsætte med et værk, et jødisk værk, som hedder Hebrew Melody. Det er skrevet af Josef Akron på et tidspunkt, hvor han studerede på St. Petersborg Konservatoriet. Og på det tidspunkt der dannede de en form for organisation for at fremme jødisk musik. Og han havde ikke skrevet noget jødisk musik før, men på det tidspunkt der blev han så inspireret, så det her det var det første jødiske stykke, han skrev.
Og han skrev det her stykke på baggrund af en melodi, som han havde hørt dengang, hvor han var mindre, og han kunne huske den her melodi så tydeligt. Han valgte simpelthen at bruge den som et gennemgående sådan, tema i stykket, hvor han så har skrevet nogle, kan man sige, nogle improvisationer over, nogle variationer over det her, den her melodi. Så her kommer Hebrew Melody af Joseph Hartmann. Thank you.
Her sidste år, da det gik op for mig, at jeg var på vej til at fylde 24 år, der tænkte jeg sådan, der gik det jo op for mig, at når man har spillet sådan i var 4 år, jamen så har man jo spillet 20 år, så gik jeg rundt og fortalte det, også til koncerter og så videre. Og så var der nogen, som begyndte at nævne, jamen når man har arbejdet med noget 20 år, jamen så er det jo jubilæum. Og jeg har jo med god grund aldrig set violinen egentlig som et arbejde, selvom at det jo også er det for mig. Det er både en livsstil og en passion og mit liv og mange andre ting, men det er selvfølgelig også på en eller anden måde at arbejde. Man bliver nødt til at arbejde hårdt på det, for at det kan lade sig gøre. Så det var der, den tanke om at fejre det med et jubilæum, den kom fra. Så skulle man jo forestille sig, hvordan fejrer man det bedst. Jamen, det var jo helt klart, ville være fantastisk for mig at kunne spille en koncert, hvor jeg kunne invitere så mange som muligt, og så mange som muligt kunne være med til at dele det med mig. Jeg fandt det her sted, Maxus Live, som jeg synes havde nogle perfekte forhold. Jeg kan huske, at jeg stod her for et halvt års tid siden på scenen, og kunne virkelig forestille mig det, og jeg kunne virkelig forestille mig, at det her sted ville være fantastisk at holde det. Jeg havde jo også stadig en lyst til at kunne gøre det som en gratis mulighed, så mange kunne komme med som muligt. Og på det punkt, der vil jeg virkelig takke Danske Bank utrolig mange gange for, at det her det kunne lade sig gøre. Det gjorde, at fra det, at vi fandt ud af det, jamen så kunne det hele lade sig gøre, den drøm, som man havde tænkt på i så meget, i så lang tid, jamen det kunne lige pludselig være muligt. Så ja, jeg vil sige tusind tak for det. Og med de ord, så har jeg et sidste værk til jer inden pausen. Og det er nok det værk på programmet, som betyder allermest for mig. På et tidspunkt, da jeg var 12 år gammel, der blev jeg optaget på en skole, et musikinstitut op i Oslo, som hedder Barat Due. Og det var virkelig en ny verden, der åbnede sig for mig der. Fordi der var simpelthen, for det første var der enormt mange dygtige lærere, og der var mange dygtige violinister. Og de var alle sammen min alder, og det var noget af en øjenåbner, fordi at det lærte mig jo, at jeg bliver nødt til at kunne lære og blive inspireret af andre, og se op til andre og vide, at der findes mange, mange, mange dygtige musikere ude i verden. Og så prøve at se, hvordan at man kan bruge det som inspiration til sin egen musikalitet og gøre det unikt for sig selv. Dengang, der var der en pige, jeg husker, som spillede Sigøjnerrejsen. Og jeg lyttede til det på en koncert, og jeg var næsten lidt slukket, da jeg var på vej hjem, fordi wow, hvor spillede hun godt, og det var jo virkelig svært, det her værk. Og jeg var meget ked af det. Jeg kom hen til min lærer ugen efter og fortalte, at det her værk, det var altså simpelthen så fantastisk. Om det måske en eller anden dag kunne være mig, der også kunne spille det her værk. Det sagde han, jamen selvfølgelig kan det. Du skal bare gå i gang med at øve, og så så kan det være om et års tid. Og ja, jeg øvede et år, og jeg øvede virkelig meget på det. Og så, da jeg var 13, deromkring, jamen der spillede jeg det første gang til koncert, og det var det hele værd. Jeg ville have gjort det en gang til. Så, og jeg skal stadig øve på det, men her kommer Sigøjnerrejsen. Altså sådan. Og inden der kommer en pause bagefter, sådan en 20-minutters pause, at jeg kommer ud og hilser på jer, og signerer sig, at hvis I har lyst til det. Se godt, Alexa. Thank you.
Fortæl jer om den første gang, at jeg så violinen og tænkte, at det måtte være det instrument, jeg skulle bruge mit liv på. Det tror jeg ikke, jeg tænkte dengang, fordi jeg var kun 3 år gammel. Men jeg kan meget, meget svagt huske fornemmelsen. Jeg var med til en Suzuki-koncert, hvor der var en masse små børn oppe på scenen, som spillede, og det var jo helt ned fra 4-årsalderen. Og jeg var jo normalt en pige, som opførte sig meget pæn, men det gjorde jeg ikke den dag. Den dag, der skabte jeg mig. Og i pausen, så jeg græd, og jeg var meget, meget ked af det. I pausen, så fik jeg så lov til at låne en meget lille violin, og fik lov til at stå op på scenen, selvom jeg ikke havde prøvet at spille før. Så prøvede jeg at stryge med, og det kunne jeg jo godt lide, og så startede jeg så 1 år efter, da jeg var 4. Og det var jo selvfølgelig en meget, meget lille violin dengang. Den her violin, som jeg har nu, det kaldes, at det er en hel størrelse. Men altså, der findes mange forskellige størrelser violiner, alt efter hvilken alder man har og hvad der passer til en. Før jeg var stor nok til at spille på en hel violin, så spillede jeg på noget, der hedder en trekvart violin. Den er stadig fuldendt, men det kaldes størrelserne. Og så en halv og en kvart før det. Og jeg har faktisk taget min første violin med. Ja. Der er endda en klistermærke på, som jeg fik lov til at sætte på, bare på kassen her. Her er den. Der er ikke hjortet stort klang på. Jo, der er lidt klang på. Men det er jo ikke det, som den betyder for mig. Den her violin, den betyder for mig starten på et liv med musik, og starten på en passion, som der altid vil være ved. Så den tænker jeg lige, at jeg meget gerne vil vise jer. Det værk,
som jeg tænkte, vi gerne vil starte anden halvdel med. Det er en sonate, som er skrevet af Debussy. Og da jeg begyndte at øve den op, der lød den fantastisk, men det var noget helt andet, når man fik klaver på. For den her sonate, der taler klaveret og violinen virkelig med hinanden. Selve stemningen i værket er jo nærmest som en, som jeg ser det, er nærmest sådan en drømmeverden, man går ind i. Der er en masse forskellige rum, masse verdener. Musikken ændrer næsten karakter sådan mange gange i løbet af stykket. Og der er forskellige stemninger, forskellige følelser. Det er meget, meget, meget spændende værk. Det er jo så, fordi det er en sonate, så er det også delt. Og den her sonate, den er delt i tre. Og i sonater, så har komponisten en følelse af, at pauserne er lige så stor del af musikken, som noderne er. Så derfor så er der den tradition for, at man ikke klapper mellem de tre dele. Jeg sætter meget, meget, meget stor pris på jeres klapsalve. Og I må meget gerne gemme det tilbage, der gerne tre gange så meget. Men det er præcis sådan, at den skal sådan, i pauserne, der er det som om, at tiden går i stå, og det hele diger, og man bare venter på, at den flyver videre. Så her kommer sonata af Debussy. Thank you.
Og nu efter et længere værk, så har vi et lidt kort værk til jer. Og jeg har tænkt meget på, om jeg havde lyst til at have det med på programmet. Men jeg kunne simpelthen ikke lade være med at lytte til det, lade være med at spille det, for jeg synes, det var så fint. Det er Valse Sentimentale af Tchaikovsky, som normalt er for klaver. Det er et lille, kort, meget, meget fint nummer, som både står fint i sig selv, men også, hvis man tænker på den tid, som Tchaikovsky var i på det tidspunkt. Jeg har kunnet læse mig lidt til, at han ikke på det tidspunkt havde noget fast sted at bo. Han rejste meget rundt og kunne ikke rigtig finde ro nogen steder. Han var lidt usikker på identiteten og kompositionerne og hvordan var stilen. Og så skrev han, en samling af nogle små værker for klaver. Og deriblandt er så Valse Sentimentale. Og jeg synes, at nummeret det er så fint, fordi det netop er, det står for sig selv, men man kan også godt mærke, at der er en sørgelig ting bagved. Så, men her kommer Valse Sentimentale af Tchaikovsky. Det er sådan nogle tidspunkter, hvor jeg føler, at violinen godt kan lyde, som om den græder. Og det er det, der gør, at for mig er at det her instrument bare mere end en violin, eller mere end et instrument, som det jo selvfølgelig er. Men netop fordi man kan udtrykke sig følelsesmæssigt igennem dem, så det synes jeg er fantastisk. Men ved jeg ikke, om den kan danse, men vi går videre til en habanera, som jo... som betyder faktisk, altså habanero betyder faktisk dans fra Havana. Det er en kubansk dans, som er lidt langsom, og der er en rytme i klaveret, som egentlig som fortsætter ud igennem næsten hele værket. Jeg ved ikke, om du kan den der rytme, som ligger bagved. Så det er sådan en langsom, ligesom karmen, ja. Sådan en langsom spansk kubansk dans. Og den har Ravel skrevet, den her habanero, så den vil jeg meget gerne spille for jer nu.
Altså, jeg føler jo, at tiden den flyver afsted heroppe. Og jeg håber, det er en god ting. Jeg håber, I har det på samme måde. Fordi jeg er faktisk nået til aftens sidste værk. Men før jeg fortæller om det, vil jeg sige tusind tak til Matthews Live for at have klaret det her show virkelig godt. Jeg vil sige tak til dem, som har hjulpet med at placere programmer på alle stole og hjulpet bagi osv. Tak til min kæreste for, at han har hørt på mit bøvl og brok, når der har været udfordringer. Og stor tak til Danske Bank for, at det hele kunne lade sig gøre. Jeg har også en tak til Vagn, fordi at der er intet bedre end at kunne stå heroppe og kun skulle fokusere på sit eget og fokusere på, at tonerne de sidder skabet, og så bare vide, at tingene fungerer bagved en. Det er virkelig dejligt. Yes. Jeg prøvede at finde en 20 år gammel rom, men det blev kun til en op til 15 år. Så og selvfølgelig stor tak for, at I har kommet her i aften og gjort det. Jamen, koncerten havde ikke været i stand uden jer, så tak for det. Jamen, det sidste nummer, det kan man godt sige for mig, er en sigøjnerrejsen nummer 2. Fordi netop igen, for omkring et år siden, så hørte jeg det her værk, og jeg kendte godt i forvejen introduktion af Rondo Capriccioso. Og så sad jeg og lyttede til det igen og tænkte, hvor ville det bare være fantastisk at kunne spille det. Og jeg ved, at når jeg sætter mig noget for, jamen, et værk af den kaliber, jamen, bliver nødt til at tænke et halvt eller helt år ud i fremtiden. Så når man tager det frem på nødeste tid, så lyder det ikke lige så godt, som det jo gør, når man hører nogle andre. Men efter meget øvning og en masse på mod, så kan man jo spille det efter noget tid. Og Rondo Capriccioso er jo virkelig et fantastisk værk, og det indeholder en masse. Og det er faktisk blevet skrevet fra Camille Saint-Saëns til Pablo de Sarasate, som jo skrev Sigøjnerrejsen. Så Saint-Saëns, han har faktisk skrevet det her nummer med tanke på, at Sarasate, han var meget dygtig virtuos, violinist, og derfor har han så givet ham denne udfordring og skrevet nummer til ham. Så, og nu står jeg her og spiller det i dag. Så introduktion af Rondo Capriccioso, og tusind tak, fordi I kom. Thank you.
Thank you.
gerne have et ekstra nummer? Ja. Så vil jeg meget gerne give jer det. Vi har et meget fint nummer, som et ekstra nummer til jer. Og I kender det også formentlig i forvejen. Det er sådan, at min violin eller mig får lov til at være svanen, og klaveret får lov til at være vandet. Det er Svanen af Saint-Saëns.